Alexander, noget nyt. Vanvittigt. I dag der skal vi snakke om TikTok. Yes. Det er faktisk noget. Altså, hvis man har set min video, jeg lagde ud, hvor jeg kommenterede på hvad ønsker var sket for et år siden. Ja. Der sagde jeg for et år siden, jeg ville ønske, at jeg var begyndt på TikTok. Ja, jeg så godt den video. Ja, præcis. Og jeg ville ønske, at det var noget, som jeg havde gjort året frem. Og året frem har jeg ikke gjort det. Og jeg kan sige det samme for året efter, for jeg vil faktisk rigtig gerne lave TikTok. Mm. Jeg synes, det er et fucking fedt medie. Ja. Og jeg gør det også i stigende grad, men primært på Geeked. Så jeg kommer til at lave mere TikTok på et tidspunkt. I fremtiden. Et eller andet tidspunkt. Det håber jeg i hvert fald på, ikke? Hvad holder dig tilbage? Tid. Tid. Hvis jeg skal være helt ærlig, så tid. Og jeg ved godt, det ikke tager ekstreme mængder af tid for at lave en TikTok. Det er ikke det. Men jeg tror også bare, at det er ikke en del af mit daglige drive at gå derind. Mit drive er at tjekke Insta, mit drive er at tjekke Snap, og mit drive er at tjekke YouTube. Og når jeg først har gjort det, så lægger jeg telefonen frem og arbejder videre på de ting, jeg er vant til at arbejde på. Ja. Jeg tror, det er derfor, jeg ikke laver TikTok lige så meget. Det er jo ikke en prioritet, så. Det er ikke en prioritet. Kan man sige. Og jeg har en teori, fordi at der er ikke særlig mange YouTubere, der, altså overraskende få YouTubere, der har gjort noget rigtigt ved TikTok, og derfor så er det også blevet en helt ny bølge af creators, altså indholdsskabere, som er ligesom fået sit fremtog via TikTok, som jeg ikke tror, der havde været, hvis at YouTuberne bare havde altså kastet sig over TikTok, for så havde der været for stor konkurrence til, at nogle helt nye mennesker ville kunne komme ind. Men vi har faktisk tre TikTok-kendisser, kan man nærmest som sige. Skal med i dag. Som skal med i dag. Altså nogle af de allerstørste... Det bliver spændende, for jeg kender jo faktisk kun den ene, og jeg ved, at jeg havde ham. mens det kørte, ikke? Og det bliver også sjovt at skulle snakke om det. Jeg kan godt lige lægge en teaser her helt fra start. Vi starter med at ringe til selveste fantastiske Olli. Baby, tag dit tøj af. Jeg har hørt det. 100% Det kan godt være, at I ikke har hørt navnet, men I har i hvert fald hørt sangen. Det kan også godt være, at I ikke vil kendes ved, at I har hørt det. Men det har I. I har hørt den her sang, fordi at den var overalt. Og det er faktisk et projekt, som jeg hjalp Olli med og startede op. Faktisk, så hader jeg begge. Men ja, faktisk præcis for et år siden. Så Olli starter vi med at ringe til. Så ringer vi til en fyr, der hedder Rockvi. Og det er måske ikke en, du kender. Jeg kender ikke begge de to andre, der kommer. Du kender ikke de to andre. Men det gør jeg. Og jeg har faktisk et lidt specielt forhold til Rockvi, fordi at jeg er jo meget på TikTok og har jo lavet forskellige ting på TikTok, som har... Som er gået godt. Så jeg er meget inde i den her platform. Og der er den her creator, der hedder Rockvi, som jeg elsker, fordi han er pissegrineren. Altså sådan komiker-agtig. Og jeg har aldrig snakket med ham i virkeligheden, så det glæder mig faktisk til, at vi ringer ham op her lige om lidt. Men jeg har skrevet meget med ham, og han er en super cool dude, synes jeg, det virker som om. Og til sidst, så har vi Denise. Hey Denise, hedder hun på TikTok. Ja. Danser. Og er blevet ret kendt på at være god til ligesom at lave alle de her TikTok-dans. Og jeg tror, jeg ved ikke, hvor meget hun vil fortælle om det, men jeg tror, at hun er i gang med at lave sådan en form for danseskole, hvor at hun lærer børn de her TikTok-danse, som er blevet så populære. Så det er alle sammen nogen, der er noget til fælles, at de har fået noget ud af, ligesom, altså rimelig ukendte mennesker før TikTok, og så er de blevet kæmpe store på en platform, og alle sammen fået noget ud af det i hver deres lille niche. Det skal vi snakke om i dag. Men nu kommer vi jo lige ind på det her med prioritet. Jeg tror, at grunden til, at YouTuberne ikke er hoppet på TikTok i samme grad, som man måske kunne have forventet, det er simpelthen fordi, at man er blevet forvant til, at der er monetizing på YouTube. Ja. Der er ikke nogen penge, som sådan at hente lige nu på TikTok, fordi det er også for tidligt for annoncører rigtigt og smide en masse penge i reklamer til influencer osv. Så det er sådan lidt et gæt, om der kommer penge på TikTok i samme grad som på Instagram. Måske, for eksempel. Men jeg har også lavet YouTube i 12 år, og det er altså ikke noget, folk er begyndt at hoppe på før for en 3 år siden. Nej. Så jeg tror bare, at det er sådan, medier er. Der går fandme tid, før man accepterer det. Ikke? Hmm. Fordi TikTok har ikke bare i Danmark, men i hele verden, også da det hedder Musical.ly, blevet set ned på den måde. Nej, men det er bare små børn, der danser. Jeg er blevet lavet super meget grin med det. Præcis. Så der går bare lige noget tid, før folk får det ind i deres system. Og jeg kender stigende grad af folk, der bruger det til at få deres daglige indskud af memes og sjove ting. Ikke? Men jeg synes helt ærligt, at det er en mere underholdende app end Instagram. Det er det. 110%. Altså, hvis jeg skulle vælge en af dem, så har jeg slet Instagram på stedet. Ja, det er vildt sådan. Og også fordi, at det er en kæmpe udvikling i forhold til lige præcis det der med opfatning. Det er stadigvæk sådan lidt, TikTok, det er sådan lidt... lidt svært at røre ved, altså når man spørger unge mennesker selv i dag, men for et år siden eller et halvt år siden, der sagde min lille søster, jeg downloader aldrig den app. Det er kun for børn. Og i dag har hun. Og i dag har hun det. Og i dag har nærmest... Har hun danset på den? Ja, det har hun faktisk også.
Det har jeg faktisk også. Så i dag er det jo bare sådan, at altså alle sådan, unge mennesker, om de vil det eller ej, så ej, ikke alle, men langt de fleste har TikTok nu, og bruger det faktisk også. Så jeg tror, det kommer til at blive ved. Jeg tror, at, så længe det ikke bliver lukket ned på grund af, at det er kinesisk, så tror jeg, det bliver ved langt ud i fremtiden. Jeg tror, det bliver en af de helt store nye platforme. Der har jo været kæmpe bøvl med det i USA, for eksempel, om at det faktisk skulle blive ulovligt, ja. Og ikke tilgængeligt i USA. Hvordan går det med det nu? Jeg har ikke hørt, om det er blevet åbnet op igen, eller hvad de gjorde. Altså, det kommer helt sikkert ikke til at blive lukket ned, nu når Trump han om fra i dag, hvor vi optager det her, er 5 dage, 6 dage fra at blive, altså komme ud som præsident, så det er Trump sikkert, det kommer ikke til at ske. TikTok bliver ikke bandet i USA. Men mindre de får et eller andet leak, hvor man så, fordi der er jo ikke nogen beviser for, at de giver den kinesiske, problemet var, at man tænkte, de giver den kinesiske stat data om os alle sammen. Og det vil Trump jo ikke have. Og det er der jo ikke nogen, der gider her. Men der er ikke nogen beviser for det. Så længe der ikke er beviser for det, så bliver det ikke lukket ned. Nej. Og især ikke nu, når Trump ikke længere styrer. Så det kommer til at gå i bedste velgående af min forudsigelse. Jeg kan altså se, at der sidder gæster klar, så skal vi ikke bare trække den første i studiet? Skal vi ikke starte med selveste fantastiske Olli? Det gør vi. Har du taget optag på den også? Det gør jeg lige om 2. Admit. Joining. Og så record. Og så record. Og så er vi på. Og så er vi på her. Der sidder han jo. Fantastisk, Olli. Der går lige noget tid, før han får lyd på. Hej. Kan du høre os? Hej, så. Kan du høre os, Olli? Hej. Ja, jeg kan godt høre. Kan I høre mig? Ja, det kan vi i hvert fald. Du går klart igennem. Kan vi ikke lige få verdens mest irriterende start på dig, der kommer ind? Skal vi det? Kan vi godt gøre det? Okay. Jeg skal have noget vand inden, så. Han bruger noget vand, hva'? Han ved. Ja. Vi er klar. Baby, tag dit tøj af. Kunne tage dig hver dag. Ordner dig i begge ender. Man er en kæmpe noob, vil jeg næsten sige, hvis man ikke har hørt det der et eller andet sted på TikTok, ikke? Det er fandme blødt. Det er blødt op, jo. Altså, det stak fuldstændig af. Det var aldrig dig som person, men fuck, hvor jeg havde det, den poppede op hele tiden. Jo, men jeg kan godt se det. Jeg kan godt få... Se, hvad folk mener i, at det var irriterende, ja. Olli, jeg har lige fortalt om, at jeg har jo fulgt det projekt, der lige siden det startede, med Lukas, som der heller ikke er så mange, der ved, som også har hjulpet med ligesom at producere de her videoer. Hvad er den mest common fordom om dig, efter du ligesom er blået op med det her projekt? At jeg er pisse irriterende. At jeg er pisse irriterende. Og ja, det er selvfølgelig træls, men man må jo tage den konsekvens, det har, og så bare prøve på at forbedre det på en eller anden måde, kan man sige. Fortryder du projektet? Overhovedet ikke. Altså, hvis jeg ikke havde gjort det projekt, og hvis dig og Lukas ikke havde hjulpet på den måde, så havde jeg slet ikke været, hvor jeg er i dag. Og jeg havde nok slet ikke lavet det musik, jeg laver i dag, eller haft indflydelse på den musikalske verden, eller hvordan man kan sige. Det er sikker på, at det varme over ved dig at høre, ikke? Ja, det er dejligt at høre, men jeg er heller... Jeg spørger jo... Det er helt varmt her i studiet. Ja, jeg spørger selvfølgelig også for alle seerne, fordi jeg ved jo godt, at det har betydet meget for dig, hele det her projekt her, og som sådan også for mig jo. Men jeg tror også bare, det er noget, man skal tage med, for nu jeg har lavet YouTube i 12 år, ikke? Og folk, de har bare fordomme om en, uanset hvad. Mm. Og jeg kigger måske bare lidt dybere end det. Fordi selvom jeg synes, at det var irriterende, at det poppede op, så vidste jeg også, at der var gang i noget. Altså, det ville blive til noget. Jeg vidste også godt, at som person, det havde ingenting med dig at gøre det der. Det handlede bare om at fucking blow up, ikke? Så folk, de skal lære at kigge dybere på de ting, der sker. Og det har jo virket. Altså, det har været en kæmpe succes, kan man sige. Det tror jeg faktisk ikke, der er så mange, der ved sådan hele historien med det. Kan du ikke lige prøve at bare lynhurtigt tage, fordi det er ved at være præcis et år siden, at projektet startede. Helt kort, hvad der skete i det år? Jo, altså man kan sige, mig og Lukas, som jeg skriver min musik med, vi satte os og lavede en sang en gang for næsten, jeg tror det er 1,5 år siden nu, eller sådan noget, hvor vi tænkte, det kunne fandme være sjovt, og Lukas han havde en sjov karakter, man kunne smide på den sang og sådan noget, så det tænkte vi, det er fint nok. Så jeg tror faktisk, det er til nytårsaften sidste år en gang, eller det var så i 2019, så... der kommer Frederik hen til mig, så siger han, Olli, mig og Lukas har en god idé til dig, du skal gøre det her,
og du starter i morgen, og så sagde jeg, okay, det lyder sjovt, og så tror jeg omkring, jeg tror jeg startede den 3. januar eller sådan noget. Okay, så det er faktisk måske Frederik, der har været pissirriterende. Mig og Frederik, vi har god tillid til hinanden, føler jeg. Altså, det der måske heller ikke alle ved i hvert fald, det er jo, at grunden til, at vi holder nytår sammen, det er, at vi har gået på samme gymnastikhold, Flying Super Kids, i, jamen, hvor lang tid gik du på holdet? 8 år? 7 år? Jeg tror, jeg gik i 7 år. Ja, så siden vi var helt, helt små, har vi jo kendt hinanden. Og så er det jo meget det her med, på Super Kids, at der er jo nogen, der synger i showet, Og det er jo også derigennem, at Lukas og så videre har opdaget, at Olli, han rent faktisk kan synge. Fordi det tror jeg nemlig også er en kæmpe misforståelse med Olli. Det er, han kan jo faktisk synge. Ja, ja, altså, og det bliver jo lidt glemt, når man laver sådan et stunt, der bare er for sjov. Altså, der kun er ment til at være sjovt. Ja. Og som sådan en karakter. Men fast forward, Olli. Altså, nytårsaften. Du starter på det her projekt for præcis et år siden. Ja. Hvor lang tid går der, før at pladeselskaberne ringer? Jamen, jeg er faktisk ikke helt sikker på præcis, altså sådan, datoen, eller jeg kan ikke helt huske måneden, men det var i starten månederne af det nye år, kan jeg huske. Jeg tror omkring måske marts, april eller sådan noget. Vi har ikke lavet sådan sindssygt mange videoer, men der er mange af dem, som der sådan er blået op og blevet store, og folk kan jo ligesom se, at det jeg gør, det trækker views. Så på et tidspunkt, så kigger jeg efter et par, det ved jeg ikke, jeg tror 30-40 videoer, så kigger jeg i min Insta-DM, og så er der en, der har sendt mig en besked, som skriver, at de er fra det her pladeselskab Universal, og gerne vil have en snak med mig omkring det her projekt. Og først så troede jeg ikke rigtig på det, fordi at det, altså, jeg troede bare, at det var en eller anden dude, som der ligesom i alle mine kommentarer bare ville prøve at fucking tage pis på mig, eller pisse mig af, eller sådan noget, og så skrive, hey, jeg er fra Universal, vil du med at have en samtale, eller sådan noget. Men så fik jeg også en mail samme dag lidt senere, hvor der stod, at det her, det var for Universal, og så blev jeg jo fuldstændig, altså, det gjorde mig lidt skør i hovedet, fordi at det har været en drøm for mig, der har sunget hele mit liv, at ligesom ville kunne komme ud med min musik i verden, og folk ville kunne høre det rigtigt. Mm. Så jeg blev helt vild, og jeg ringede til Lukas med det samme og sagde, det her, det skulle være gå rigtig godt. Og så tog vi jo derover til København, og tog en snak med dem, og blev så inde i en aftale, som jeg også er under nu. Det er noget af en succeshistorie. Så det altså. Hele starter i TikTok, og lige pludselig har man en pladekontrakt. Det er vanvittigt. Ja. og det er på 2 eller 3 måneder, det her. Det er 2 eller 3 måneder. Det er crazy. Det er fra 0 til 100 på utrolig kort tid, og nu har du udgivet 2 singler. Hvornår kommer der nyt, Olli? Hvis jeg vidste, så ville jeg rigtig gerne fortælle det, men jeg ved det ikke. Nej. Jeg ved, lige nu, der er jeg ved at hjælpe Lukas med en af hans sange, fordi det ved jeg faktisk ikke, om jeg må fortælle dig noget, men Lukas, han laver jo også med meget musik, og har tænkt sig at udgive noget på et tidspunkt her. Så lige nu der sidder jeg og hjælper ham med at prøve at lave noget, og ellers så går jeg selv og laver nogle sange til mig selv en gang imellem, og mig og Lukas mødes en gang imellem og laver lidt, så det er jo bare at prøve at sætte noget ind, og så håbe på, at det er godt nok til at komme ud. Fedt. Og lige... Ja. Tak fordi, at vi måtte ringe til dig lige at høre hele din rejse med det her TikTok, og hvordan man kan bruge det til at ligesom at slå igennem her i musikbranchen. Selvfølgelig. Vi ses. Det var en kæmpe fornøjelse. Tak for det. Jo, det synes jeg også, det var. Hej, hej. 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 Og så skal vi... Det var Olli. Det er sgu da meget godt. Han er flink fyr. Ja, flink fyr. Han er... Også i forhold til mig, altså... Jeg kender ham ikke. Jeg har lige snakket med Olli før, vel? Nej. Man regner lidt med, at han er irriterende på en eller anden måde, men det er reklamestuntet, der gør det. Mm. Altså, og det tror jeg også, man skal... Altså, det er jo en fed ting bare lige at reflektere over. Det er ikke noget, man skal tænke længere over, men nettet er ikke alt. Overhovedet ikke. Og det er jo 100.000% bevidst, at vi har skabt den her karakter. Olli, han er en ret nede på jorden fyr, som du også... Altså, at jeg skal hive det ud af ham, at han har fået en pladekontrakt hos Universal, altså... Og så selv der, så siger han, at de har fået lavet en lille aftale, som han nu er under, ikke? Altså, han er meget beskeden,
og en super, super god fyr, som vi så har gjort super karikeret for, at det skulle slå igennem på sociale medier. Genial. Og det har det jo så gjort. Genial. Du har vores næste gæst? Vi har faktisk Morten Rockvig, som nogen lytter måske kender for hans mange posts på TikTok. Han er en af dem, der poster rigtig mange videoer hver evig eneste dag, og jeg tror, han poster sådan bare når at han får en god idé, så jeg synes, at vi skal prøve at ringe Morten op nu. Og så spændende, spændende. Jeg glæder mig. Altså, jeg ved ikke, hvem det er. Nej. Så det bliver sindssygt. Lad os prøve at ringe til ham. Hej Morten! Kan du høre os? Kan vi høre os? Optur. Ja, det tror vi jeg. Vi hører dig. Vi kan høre dig. Nå, det er det vigtigste. Optur. Du kan også høre os, det virker til. Sådan. Morten! Jeg har fundet ud af min egen computer. Det er første gang, jeg snakker med dig i virkeligheden. Det kom jeg lige i tanke om. Ja, det kan da egentlig godt være. Det er ja. Sådan, hvor det ikke er på skrift. Ja, præcis. Fordi vi har jo... Vi har haft sådan relativt meget med hinanden at gøre, synes jeg, sådan online-mæssigt i hvert fald. Jeg tror i hvert fald, du er, udover Olli og Lukas, så er du helt sikkert den TikToker, jeg har haft mest kontakt med. Sådan behind the scenes. Du er en sjov gut, synes jeg. Jamen, det synes jeg også selv. Kan jeg få en introduktion til, altså, hvad er det, du laver? Fordi jeg har ikke stødt på dig på TikTok. Nej, men det er fair nok, der er mange, der ikke har. En introduktion til det, jeg laver. Alt det, jeg var for pinligt til at lave på YouTube, det har jeg nu lavet på TikTok i stedet for. Okay, så du laver også YouTube, eller hvad? Hvad for noget? Du laver også YouTube, eller hvad? Ja, ikke så meget længere. Jeg vil sige, jeg har fundet på mange undskyldninger siden corona, og så var der... for mange mennesker omkring mig, jeg kunne ikke lige skrive på det, jeg gerne ville, jeg blev meget op i røven på mig selv, og så har jeg haltet lidt i det. Så har jeg været på TikTok i stedet. Og... men en introduktion, jeg er showhypnotisør, og har lavet meget med det på YouTube, og så har jeg da jeg blev nødt til at lukke mit firma, så gik jeg tilbage til mine stand-up-gener, og ville prøve det igen. Alt det, jeg synes var sjovt, men som jeg ikke rigtig havde nogen grund til at ligge på YouTube eller lignende. Mm. Fordi min opfattelse er også sådan, du poster rigtig mange videoer. Altså rigtig, rigtig mange videoer på din TikTok-profil. Er det bare, basically, du får en god idé, og så filmer du lige med det samme? Ja, oftest. Hvis det er en duet eller et eller andet, så er det jo meget nemt at bare gå ind og tænde lyset, og tage telefonen op, og så sige noget dumt. 2 eller 3 gange, og så er man tilfreds, og så siger man, det bliver ikke mere krineren end det, og så sætter man det ud. Men jeg nåede, i starten, det fede ved TikTok, synes jeg, det var, at jeg gik ind i det med sådan en, det var bare TikTok. Mm. Fordi jeg ikke tog det, så jeg tog ikke mig selv så alvorligt, og det tror jeg gjorde det hele meget nemmere. Jeg gav ikke en fuck for, hvad folk synes, fordi altså min erfaring fra vejen, det var også, at det blev alligevel ikke set, og fra YouTube også, for den sags skyld. Så hvis det alligevel ikke bliver set, så kan jeg lige så godt lave det, jeg synes virkelig er sjovt. Mm. Så begyndte det at gå godt. Og så begyndte det lige pludselig at gå godt. Hvor mange følgere har du i dag? Jeg lige kiggede, det var 73.800. Og det er altså, det er i år, du startede? Ja, jeg startede. Eller sidste år. 3 uger inde i første nedlukning, og så tænkte jeg, nu må jeg finde på et eller andet at lave. Jeg haltede lidt med det der YouTube, det ville jeg gerne... Jeg vil gerne have, at kvaliteten var så god som muligt på YouTube, og jeg skulle konkurrere med Husum og alle de andre, der med redigering, som jeg retarderede til. Så jeg tænkte, nu går jeg all in på bare at være fjollet, dum, og kvaliteten den er så sekundær og irrelevant. Prøv at bare sige noget sjovt. Mm. Ikke lige nu. Nu er jeg røvkedelig for jer, fordi jeg sagde, en vigtig podcast, så kan jeg godt være røvkedelig. Jamen prøv at høre, det giver jo også en fuldstændig anden dimension, fordi man er jo vant til at se dig i de her max 1 minut lange videoer, og så lige pludselig sidde i sådan her format. Det er jo netop derfor, vi har taget dig med. Når du var showhypnotiser, før at du startede på TikTok, var det så for at sige, der er nogle virksomheder, som har klaret sig rigtig godt i showbiz på at starte på YouTube og på Instagram osv., starter jeg nu på TikTok for at kunne hive 1.000 mennesker ind til show efter corona? Nej, jeg havde oprigtigt intet mål eller formål med at begynde på TikTok. Andet end jeg ville gerne være med, og så tænkte jeg, ej, jeg er alt for gammel. Og det tænker jeg stadig, men der er folk, der vil se det, så jeg tænkte, så må jeg være for gammel, sådan er det.
Og så laver jeg bare, der var ikke nogen bagtanke eller noget håb om, altså nu er jeg heldig, når jeg kommer ud og laver shows igen, så er der 70.000 mennesker, der kender mit navn, eller har set et video, eller har set mit ansigt. Og så er jeg lidt bedre stillet, end da jeg lavede et offentligt show og kom ud, og så kom der to publikummer. Og så lavede jeg så showet, som om der sad 200 publikummer, men det var alligevel, jeg tror, jeg håber, det bliver noget andet, når jeg nu kommer ud den her gang. Så det er planen nu, altså nu når corona tager over igen, eller er over igen, så er det ud at lave en masse shows. Ja, masser shows, og masser mere YouTube også, men mere ikke, hvor jeg sådan forbereder, fordi jeg tror, jeg har fundet lidt min styrke i, jo mere jeg sådan, jeg har en idé om, hvad jeg vil sige, men jeg lader være med at forberede alt muligt. Så går det bedre, end hvis jeg sætter mig ned og skriver et manuskript, og jeg skal lyde klogt, og jeg siger lige nogle kloge ord, jeg er ikke helt, men nu har jeg researchet, så nu forstår jeg de her ord. Og det er også farligt at overtænke manuskripter og ting at gøre for meget. Altså man skal bare gøre det, og det skal man i næsten alle situationer. Jeg tror også, det er det, der er fedt ved din TikTok, at du bare er gået amok. Altså du er ligeglad med, hvad folk tænker, og du skal bare samme tilgang til YouTube, så det stikker højst sandsynligt af, ikke? Jamen, og det kan man jo også se på alle jer YouTubere, som har succes. Det er jo folk, der basically, altså I laver, hvad I har lyst til, og så hvis publikum kommer, så det er jo ekstremt fedt, og det er det, der I lever af, men de kommer kun, fordi I laver det, som I har lyst til. Mm. Og hvis man så begynder at se det, så kan vide, hvad publikum vil høre, eller nu har jeg jo sat mig i sådan en rolle som showhypnotisør, så nu skal alting handle om hypnose. Jeg er spændt ben for mig selv, tror jeg. Og nu så er jeg så, nu har jeg så brandet mig selv som en kæmpe online idiot, og så derfra alt, hvad jeg gør som reelt er talentfuld, det er overraskende. Det er kun et plus. Ja. Når det er showhypnotisør, hvad er det? Hvad gør du? Jamen, tager ud og får folk til, så laver jeg showboard for folk op på scenen, og får folk til at spise rå løg, jeg tror, når det er æbler, eller får dem til at glemme deres navn, eller lidt Jan Hellesø uden mystikken, og med online fjol på. Så får jeg folk til at gøre forskellige ting, eller tro forskellige ting. Og det er jo igen noget, jeg startede på, fordi jeg troede, det var fusk. Jeg troede, det var aftalsspil eller skuespil eller lignende. Så blev jeg selv hypnotiseret, og så tog jeg uddannelsen som hypnotisør. Og så faktisk, da jeg blev uddannet, så åbnede jeg også min YouTube-kanal og tænkte, nu kommer publikum, de kommer bare, nu har jeg jo filmet et show fra Jonas 80 års fødselsdag. Hvem vil ikke se det? Kom og kig. Og selvfølgelig er der ikke nogen, der har lyst til at se underholdningen fra en eller anden familiefødselsdag, eller uanset hvor sjovt det har været. Hvis man ikke kender Jonas, så er det røvsygt. Og det lærte jeg på den hårde måde. Jeg lægger en masse klip op fra mine shows og sådan noget. Er det alle, du kan hypnotisere? Eller hypnotisere hedder det? Ja, altså hvis man kan forestille sig, at det hypnotisøren siger, og kan fokusere på det, og kan dagdrømme, så kan alle i og for sig blive hypnotiseret. Ligesom alle kan blive hypnotisører, der er ikke noget magisk eller hokus pokus, selvom Jan Hellesø, han gør, så det ser magisk ud. Så der er ikke meget mystik over det, når man kender den tørre videnskab bag. Det kan være, at vi, altså, nu er vi jo lige over Zoom i dag på grund af corona, men altså, når det engang er slut, så kan det da være sindssygt sjovt at prøve at blive... Altså, lave sådan en hypnoseafsnit, sådan et legit afsnit, hvis du game på det, det kunne være sjovt. Ja, det ville være dumt at sige nej. Alexander, nu, som sagt, du har været 12 år på YouTube. Ja. Når Rockvi lige om lidt skal få gang i den YouTube-kanal igen, hvad skal han så gøre? Jeg synes faktisk, jeg kom med det, med mit syn på det før. Bare være ligeglad. Fyr, hvad du synes, der er fedt. Og så lad være med at tænke for meget over dit brand og dit manuskript. Det er lige meget. Ja. Fyr det. Jamen, det var også lidt det, jeg fandt ud af på TikTok. Jo mere jeg egentlig bare laver det, jeg har lyst til. Ja. Siger dumme ting, også selvom de ikke nødvendigvis bliver taget så godt imod af den brede offentlighed, så hvis det er det, jeg mener, eller det, jeg synes, jeg begyndte at vægte mere og sige sandheden i form af min humor, i form af det content, jeg laver. Og det var også derfor, jeg vil gerne prøve at trække det videre over på YouTube og lave det med i langt format, hvor at jeg ligesom gør, hvad fanden jeg har lyst til. Ja. Mm. Så er det andre, så jeg kan lære noget af jer.
Altså, du hopper ikke over på YouTube i frygt om, at TikTok, det dør. Altså, du bliver ved med at have TikTok som hovedfokus, og så kommer YouTube ind lidt sideløbende, eller hvor satser du lige nu? Det er rent dogenskab. Jeg tror lidt, det er min ADHD, der spiller ind med, at det er så nemt. Altså, hvis jeg får en idé ind i sofaen, så kan jeg gå ind og filme, og så er det ude og få respons på 10 minutter. Hvor at selvom jeg lige får en idé og filmer en begivenhed eller et eller andet til YouTube, så skal jeg stadig hjem i redigeringsfasen, og så ligesom tilbage til det. Mm. Så jeg tror bare, fordi det er så nemt, og her, det træner mig lidt i at komme direkte til spyttet. Hvis jeg har noget sjovt, jeg vil sige, så skal jeg kraftedeme, det skal være inden for et minut, og jeg skal også helst holde folks interesse de første par sekunder, så de hører punchline og... Så det har trænet mig lidt og givet mig blod på tanden, så også at komme ud og lave noget stand-up. Egentlig bare underholde mere. Jeg er egentlig ligeglad, hvilken platform, eller hvor, eller hvordan, eller hvornår, eller om det hedder tv, eller hvad. Jeg ved bare, nu skal jeg ud og underholde. Så nu regner vi stærkt med, at corona er slut til sommer. Kan man så gå ind og komme ud og se et rockvis show til sommer? Det sjove var, at lige inden coronaen, der havde jeg havde planlagt et helt show, hvor jeg skulle ud og teste ting. Jeg havde fundet på at give folk en hat på, og så det var en hi-hat, og så kunne de forestille sig, hvilke som helst stoffer, de kunne tænke sig at være på, og så ligesom tage sig selv derhen. Eller, altså, jeg havde fundet på nogle ting, som ville være ulovlige, hvis det var rigtigt, men hvis folk kan forestille sig det, så er det sjovt. Og give folk nogle oplevelser, som var sådan lidt uden for det traditionelle af, hvad man ellers ser inden for hypnose. Jeg havde fundet på en masse ting, der skulle testes, og dem skal jeg ud og teste igen. Og så havde jeg kaldt showet, som jeg befaler, fordi det er praktisk talt det, der sker. Så jeg havde planlagt, og det ligger klar her i skuffen, men af gode grunde, så kan jeg jo ikke komme ud og teste en skid. Så det er planen. Jeg vil tilbage og lave masse shows. Vi glæder os til at se det. Altså 100%. Ja, det gør vi. Men jeg har helt afslutningsvis, jeg har jo også skrevet til dig tidligere på året og i sommer, at jeg tror simpelthen, at du får succes med det der nu. Især på grund af din kæmpe TikTok-following nu. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at følge med på din rejse nu, og det er egentlig også derfor, at jeg inviterede dig med her i dag, fordi jeg lige hører lidt mere dybdegående, hvad der skulle ske. Det er jeg også glad for. Fedt. Så får jeg lige min 70.000 følgere til at holde jer op på, at vi laver noget hypnose en eller anden dag. Altså 100%. Jeg har aldrig prøvet det før, så det skal jeg prøve simpelthen. Ja. Jeg vil også. Altså, jeg har jo prøvet det før faktisk. Okay. Jeg gjorde det med. Har du set den? Har du stødt på den på et eller andet tidspunkt? Okay. Ja. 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 Jeg kender ham. Så. Ja. Præcis. Jamen, der, I hypnoseverdenen, så vi er ikke så mange. Nej. Så vi kender lidt hinanden. Ja. Jeg har også en opfattelse af, at hvis man snakker hypnose, så kender man ham. Som jeg havde inden, ja. Han har vist også lavet flere tv-programmer. Ja, det har han vist. Men altså, jeg har lagt på strøget, og jeg har troet, at en banan var en ny telefon, og jeg har mange ting. Mm. Så altså, jeg er lidt påvirkelig. Okay. Ja. Bortset fra, når det bliver for skørt, så går jeg ud af det lige med det samme, ikke? Men ja. Det... Jamen altså, vi har alle sammen en grænse, og det er jo også det, der er interessant til shows, når jeg er ude at teste. Det kan være, det virker 50 gange, og så er det næste 50 gange, der virker det ikke en skid. Så det er derfor, shows for mig er altid spændende, fordi jeg ved jo ikke, hvordan folk reagerer, eller om, hvis jeg siger, at bananen er en telefon, eller hvad det er, så ved jeg ikke, om det er noget, der ligesom er deres grænse, det er for fjollet, eller for mærkeligt. Så det er det, der gør det spændende. Helt sikkert. Tusind tak, fordi du kom forbi, det var mega fedt at møde dig. Ja, i lige måde. Du skriver bare, hvis der er noget som helst. Det gør optur. Vi. Det lyder godt. Vi ses på TikTok. Ja, det gør. Det gør vi. Hej. Hej. Optur. Det var så rockigt. Flink fyr. Ham kommer jeg til at lave noget med, det er helt sikkert. Han er... Jeg synes, han er cool. Han er ret genial, faktisk. Jeg har jo ikke set noget af det, så det må jeg lige hoppe ind og gøre efter det her. Ja. Og så tror jeg, folk, de kan godt regne med et collab på min kanal på et eller andet tidspunkt. Det vil være ret sygt. Jeg tror, han vil tage meget godt imod. Jeg sad og fik den vibe, at det skulle ske. Ikke? Nogle gange kan man bare mærke, når det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Det er fucking fedt. Vi har faktisk allerede vores næste gæst klar. Kan du ikke lige give mig en intro? Altså, må jeg vide, hvem det er, der kommer ind nu? En intro til den sidste gæst, vi har med. Jeg kan se, der står Mille. Ja, og det må vi høre hende om, fordi at, i min opfattelse, så hedder hun Denise. Nå! Og Denise er
igen kender kun gennem TikTok, og har kun set hendes videoer, og skrevet meget, meget kort med hende frem og tilbage, også lidt før vi skulle finde noget podcast, men hun er danser, og er sindssygt god til at lave de her TikTok-dans, som appen jo nærmest er blevet kendt for. Ja. Så hun er den klassiske TikToker, men hun har jo så bare taget det aspekt, at hun er blevet en del af nogen, der hedder Mickey Creatives, tror jeg, de hedder. Og det er nogle sindssygt dygtige showdanser. En danseklub måske. Vi kan jo høre hende meget mere om det her. Ja, ja. Men hun er rigtig god til at danse, og jeg tror, at hun måske på baggrund af TikTok kan lave en hel karriere ud af at være danser. Så lad os prøve, crazy. Lad os prøve at hive hende ind som det sidste. Du har introduceret den godt. Ja. Så se om hun også sidder klar som de andre. Halløjse. Hej. Kan du høre os? Fedt, hej. Fedt. Du går også klart igennem her. Fedt, du kunne være med. Nu står der, nu Alexander sagde lige, nu står der Mille. Du hedder Denise. Gør du ikke? Jo, og det ved jeg ikke lige, hvordan jeg fjerner. jeg blev helt i tvivl, fordi vi har jo heller, jeg har lige snakket med Rockvis, som jeg heller aldrig har snakket med i virkeligheden, men vi, jeg kender dig udmærket godt gennem TikTok, og har set mange af dine videoer. Og jeg har lige givet Alexander en lille introduktion. Jeg har desværre ikke stødt på dig. Desværre. Men det kommer jeg til fremover, det lover jeg. Og fortalt om din danse, og du ligesom er for mig den klassiske TikToker i form af, at den er jo blevet kendt, den her app, på de her danse, som du er bare sindssygt god til at gengive, og få folk til at danse med på. Hvordan kom du lige til at downloade den her app, og så lige pludselig blive så populær? Ja, altså jeg har faktisk haft den lige siden, det hedder sådan noget Musical.ly eller et eller andet. Jeg er ret sikker på, det hed. Og så, ja, efter det her coronatid, så var der jo bare her mange, der downloadede det. Og så havde det lige pludselig TikTok og alt muligt. Og så har jeg bare sådan, du ved, lavet alle de der videoer, sådan, som var sådan trend, eller hvad man kan sige. Og så er det bare boomet lige pludselig. Ja, for hvor mange følgere har du i dag? Jeg har lige ramt 84.000 i dag. Det er ret nice. Vanvittigt, mand. Tillykke. Og det over hvor lang tid så? Du siger, du har haft det længe. Jeg tror, jeg har haft det i 3 eller 4 år. Okay. Og vi har lige fået en gift på Zoom. Det skal vi lige fjerne sådan. Sådan der. men det er vel sådan rimelig for nylig. Altså, de 84.000 er vel ikke kommet over de sidste 3 år. Det er vel kommet nærmest inden for de sidste års tid, eller hvad? Ja, jeg tror faktisk, det er kun sådan, du ved, inden for i hvert fald et år eller sådan noget, et halvandet år max, der har jeg bare sådan virkelig, du ved, hvor det bare kørt hver dag. Helt sikkert. Noget, jeg også har lagt mærke til ved dig, det er, at du er sådan ret meget inde i hele det der TikTok-fællesskab. Altså, det virker som om, at du kender mange af de andre creators og har været med til at lave videoer sammen med dem osv. Dem kendte du vel heller ikke i forvejen? Nej, dem jeg kendte slet ikke nogen. Og så, hvad hedder det, jeg tror, det var Alexander, jeg ved ikke lige, hvad Clausen eller sådan noget. Ja. Han begyndte sådan, du ved, at lave sådan en gruppe, hvor han sådan samlede os alle sammen og sådan noget. Og så har vi bare skrevet og mødtes, og nu er det filmet sådan. Så vi sammen. Alexander, nu kan du genkende lidt det fra starten af YouTube? Du har været med fra starten af YouTube. Og det her, det er jo sådan den helt nye, sådan... Det er lidt som om, det hele starter igen. Ja, jeg kan godt følge det, men jeg synes altid, at YouTube har været mere konkurrencepræget. Jeg ved ikke, om det er fordi, at der var penge i det. Altså, der var penge i YouTube på den måde. Jeg ved godt, man kan lave kampagner på TikTok og sådan nogle ting. Men vi har jo monetization og sådan nogle ting. Jeg synes altid, der har været mere konkurrence, og YouTube har været rigtig dramafyldt længe. Altså, der er mange, der ikke kan lide hinanden. Jeg ved ikke, hvordan det er på TikTok. Er der mange, der ikke kan lide hinanden? Altså, man har vel sikkert nogen, man godt kan lide, ikke kan lide, men altså, de fleste snakker sammen. Okay. Jeg vil også sige, altså nu er jeg så ikke lige så meget inde i hele det der netværk på den måde, men jeg følger jer alle sammen, og langt de fleste følger mig også tilbage, og har skrevet med langt de fleste af TikTok'erne. Men på den måde et fællesskab som Olli for eksempel, vi har lige talt med fantastiske Olli, som også har været i sommerhus, ved jeg, med mange af dem. Det har aldrig været sådan på YouTube. Nej, det har det ikke. Ikke på den måde, hvor alle bare ligesom kollaber på. Det tætteste, vi kommer på det der, det tror jeg, det er gutterne. Altså, det må det næsten være, ikke? Ja. Det er ikke noget, vi har gjort meget med. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt mere om din dans. Fordi at det virker som om, at det er gået fra at være TikTok-dans til ikke bare at være TikTok-dans mere. Hvordan arbejder du med dans til dagligt nu? Ja, jeg underviser sådan i nogle studier i København og sådan. Så jeg underviser også rigtig dans.
Gjorde du det før TikTok? Kun i et studie inden, og så på grund af TikTok, du ved, så bliver man kontaktet meget, meget hurtigt. Jeg fik sådan, det helt sådan, så kender hvor meget det egentlig kan give. Så med 84.000 følgere, der har du lige pludselig fået en masse tilbud fra en masse dansestudier. Er det så børn, du skal lære de her TikTok-dans, eller hvad er det for noget, du laver til dagligt? Altså, det er normal dans, så du, der er ikke noget, der hedder sådan, du, eller for mig, så er der ikke noget, der hedder sådan TikTok-dans, du kan gå til. Ja, nej, okay. Okay, så det er på ret professionel plan, og jeg så også, at du danser sammen med nogen, altså, udover du selvfølgelig selv er en ret dygtig danser, så danser du sammen med virkelig nogen af toppen i Danmark, i hvert fald hvis, med den viden, jeg har inden for dans, med Nicky Andersen, og hele holdet der med Mickey Creatives. Det har også bare boomet rigtig, rigtig meget, siden vi startede med det. Ja. Ved du, hvem Nicky Andersen er? Nej. Nicky Andersen, han er en professionel danser. Han har danset til Super Bowl, og altså har været dance stand-in for Aladdin, Disney's Aladdin musical, altså okay. I international plan. Så han er super, super dygtig. Og det var gennem... Er det også efter TikTok, at du kom ind i hele det univers? Sådan lidt, ja, men det er også fordi, vi danser på samme studie. Men jo, altså Nicky og Michelle, da de skabte det, så har de så taget et par stykker sådan, fra TikTok af og sådan noget. Ja. Fedt. Så hvis så man, det er tydeligt at sige, at TikTok har gjort en ret stor forskel inden for din dans. Tror du, at nu med 84.000 følgere, at du fremover kan leve af dans? Og er det en drøm? Er det en drøm i sig selv? Ja, altså seriøst. Altså, man vil selvfølgelig gerne, du ved, leve af det, man elsker og sådan noget, ikke? Men det er også svært, fordi der skal hele tiden, du ved, være noget i gang. Så det skal hele tiden kunne køre. Mm. Helt sikkert. Lever du fuldtid af det nu? Og undervise i dans og lave TikTok, så ja. Okay. Ja. Så der er ikke nogen studier eller noget ved siden af. Det er det, du laver til dagligt. Det er dans. Det er fandme cool. Det er mega sejt. Altså prøv at overveje. Bare lige sådan. Og bruge en platform til det. Det viser også, hvad det er. Ligesom. Du ledte ikke af det før, eller hvordan? Nej, så gik jeg i skole og alt muligt og sådan noget. Okay. Det er fandme vildt. Det er altså, sindssygt. Det er jo på, man ser jo YouTuber, altså sådan droppe ud af gymnasie, og sådan, altså sådan sats på det som en fullblown karriere. Men det er ret vildt, at på sådan... Altså... Jeg havde også en ven, der skrev til mig i går, at han havde en ven, hvis kæreste var begyndt at streame på Twitch. Det er godt nok en helt anden platform, ikke? Ja. Men hun har streamet i 2 måneder, og hun har gået fuldtid nu. Altså platformen gør det her ved ting. Gør det her ved folk. Det er vanvittigt. Det er vanvittigt. Det er ret sindssygt, og du er virkelig, virkelig et godt eksempel på det der. Jeg tror, vi vil sige tusind tak, fordi vi lige måtte ringe til dig, og så lige høre din historie med den her platform. Og så skrives vi... Det var en kæmpe fornøjelse. Så skrives vi ved over TikTok, jo. Ja, det gør vi da. Fedt. Tak, fordi du vil være med, Denise. Super. Tak for det. Tak. Vi ses. Hej. Hej. Og det var så... Det var simpelthen vores, de tre gæster. Vores tre. Hold kæft, et lineup. Kunne I lide det, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarerne. Det er svært, har jeg fundet ud af at snakke med, når man ikke kender... Altså, jeg har ikke set noget fra dem her. Nej. Det næste, jeg har set noget fra, var Olli, og det var sådan den, jeg kunne byde mest ind på. Ikke? Rockvi blev jeg mere fascineret af, vil jeg sige. Han har sådan en karakter. Altså, så han er vild nok. Han er vild nok. Jamen, jeg synes, det var cool. Det var cool. Ham tager 100% kontakt tilbage efter. Og det kan da også godt være, at jeg vil kunne lave noget med Denise på et tidspunkt. Mm. Det ved jeg ikke, hvis hun skal lære mig at danse eller et eller andet. Det kunne være grineren måske. Hvis der skal laves en musikvideo, kan hun danse med der. Altså, ja, der er fandme mange muligheder. Så jeg må lige ind og følge dem alle sammen. Du må lige hit dem op. Og der er i hvert fald også link i beskrivelsen til alle tre vanvittigt flinke mennesker. Ja. Dem kan jeg fandme godt lide, og I kommer til at se mere fra dem i fremtiden. Ja, vi linker lige til deres TikTok-profiler i beskrivelsen. Og så Hvis jeg lige skal slutte af med noget her, nu er jeg jo selvfølgelig altså, kendt Olli hele mit liv næsten, og har fulgt hans rejse der. Jeg har jo valgt dem her ud fra de mange der gode TikTok'ere, som man kunne skrive til, fordi at de alle sammen det til fælles, at jeg tror alle tre, at de kommer til at leve fullblown af det, de har skabt på under et år. Det er faktisk rigtigt. Det ser jeg faktisk nu, at du har valgt tre forskellige karrierer, som de kommer til at kunne skabe ud fra TikTok. Fuck, du er genial. Bro, jeg kan lide dig. Skal vi ikke bare slutte podcasten af sådan? Jo, lad os gøre det. Tusind tak, fordi I så med, og husk at sige til jeres venner. Ja.
Der er noget nyt, I skal se på YouTube. Og på TikTok. Altså, ja. Der kommer meget mere på TikTok i fremtiden også. Det er the shit. Så, subscribe til vores podcast, og så sig til jeres venner, der er noget nyt, I skal se på YouTube. Vi ses. Hej hej! Hej hej!